det er sådan, at vi får jo sådan ganske ofte en masse spørgsmål, når vi er ude og spille, om hvordan er det nu, I er familie med hinanden. Og det er meget svært at svare på. Alt det der med familieforvekslinger, for dem er der rigtig mange af. Det starter måske der, hvor vores farfars brors kones søster også er vores farmor. Hen til dig. Du ville låse op og byde den indenfor. Tænk engang, alle de mennesker har mødt hinanden lige præcis på det rigtige tidspunkt, fået lige præcis det rigtige barn, for omsider at sætte kronen på værket, nemlig os. Det er jo sådan set et mirakel. Men min bror, han er sådan en type, som jeg tror, hvis det havde været nu dagens Danmark, så har han helt sikkert måske nok fået en eller anden form for nogle bogstaver hæftet på sig som menneske. At den kunne smile ligesom. Jeg arbejdet på i nogle år for min søster til at synge rendyrket bebop i tempo 219. Og jeg er sikker på, at det lykkes en dag. Nej, det kan jeg så ikke. Men det er ikke i dag. Vi bliver også spurgt, om det ikke lyder virkelig godt juleaften. Og der har jeg flere videoer, der beviser, at det gør det ikke. Far, der kan vi svare et kort og præcist nej. Har min far en lille smule problemer med stemmen? Det lyder aldeles rædselsfuldt juleaften. Min farfar Isak var på det tidspunkt i 1907 17 år, og han var forelsket i, han var selv fattig, for fattig familie. Han var forelsket i Manja, som kom fra en betydeligt finere jødisk familie. En sang, som mine forældre sang for mig og mine søskende, når vi skulle sove om aftenen og blev lagt i seng, så sang de den her sang. Vi sang den for vores børn, de synger den for deres børn. Ligesom dig, du ville græde, men er glæder. Jeg synes, ærlighed er en meget, meget væsentlig kerneelement. Jamen, det er flot. Tak. Jeg er lidt lamslået alligevel.